Vi befinder os ved den genfundne bro, tæt på Vestbirk. Det er en jernbanebro, som blev umoderne og blev dækket. Og der har den så ligget gemt i en stor jordvold i snart 85 år. Og sådan lidt som en sidegevinst ved et vandløbsprojekt her, blev den gravet ud og er jo så kommet til ære og værdighed igen. I 1899 der bliver der lavet en privat jernbane fra Horsens. Den bliver bygget med såkaldt smalt spor. Der i begyndelsen af 1920'erne ville man modernisere banen, og det gjorde man faktisk ved at ændre den fra at være en smalsporsbane med forholdsvis mindre tog til at være normalt spor og så sætte større tog på. Så var man bange for, at den stålbro, man havde bygget her hen over Gudenåen, ikke kunne bære de nye, tunge tog, og derfor valgte man at dække broen til og i stedet for lave en dæmning, som man var sikker på kunne holde. Og simpelthen fordi, at priserne var for dårlige på stål, så valgte man bare at dække det til. Når man har sådan noget, der blev til over, så er der sådan et godt jysk princip. Det ene er, man kan grave det ned. Den anden er, man kan dække det til. Det løser 90% af alle problemer. Også lokale har jo altid vidst, at der var en bro her. Men det endte altid med, at vi kom frem til, at broen selvfølgelig var rustet op. Så det var der sådan, det kunne vi hurtigt blive enige om. Det var kørt, og det var der kun byboere, der kunne finde på at begynde at grave efter. Og så gik det jo så sådan i 2013, så kom der nogle byboere og begyndte at rode her. Man finder så en velbevaret bro, som ser ud som om, at den lige er nymalet. Jeg får tit spørgsmål, hvad har man gjort af den gamle bro? Fordi det kan simpelthen ikke passe, at man har gravet sådan en konstruktion ud af jorden, ikke? Og den har stået her og været velbevaret lige siden. Altså, det kan ikke passe. Det må være en kopi, man har lavet af den. Altså, noget af det, rigtig mange de, sådan falder lidt i svime over her, det er jo, når man står ude midt på broen, at man ligesom står oppe i trætoppen og kigger. Altså, man har det her fugleperspektiv ned over åen.